Velkommen til Spøgelsesjægeren, den paranormale podcast. Her er din vært, Kim Søndergaard fra Dansk Parapsykologisk Aspekt. Velkommen til endnu en episode af Spøgelsesjægeren, den paranormale podcast. Jeg kan starte med at fortælle, at siden det sidste afsnit, den sidste episode blev lagt op for 14 dage siden, der har jeg været på en undersøgelse, og det har jeg været i samarbejde med Monica og Regina fra Ghostwatchers. Vi var hos en klient i et privat hjem, og jeg vil sige, at jeg har fået nogle ganske interessante beviser. Det er selvfølgelig sådan, at den første, der skal høre de her beviser, er jo selvfølgelig klienten, og ydermere skal jo også have klientens tilladelse til eventuelt at bruge dem i podcasten. Så I får ikke de her beviser at høre i dag. Men jeg håber, at i næste afsnit kan jeg tage dem med, hvis jeg får tilladelse til at bruge dem. Men i hvert fald blot for at lade jer vide, at jeg har været på undersøgelse igen, og der sker noget i den retning. Så det er rart at være i gang med det igen jo. En fortælling fra det store udland. Ja, nu skal vi til en historie fra det store udland. Og det er sådan lidt i samme tråd som den, vi hørte i sidste episode. I husker måske fortællingen om det tragiske Chris Watts mord, hvor Chris Watts han slog sin kone og deres 2 døtre ihjel. En meget, meget tragisk sag, men paranormalt set meget spændende, fordi at politiet jo havde optaget alle de her EVP'er på deres bodycams, og også nogle visuelle fænomener. I hvert fald så kan man sige, at EVP'erne er svære at løbe fra. Men vi skal igen til USA, og det er området omkring Salt Lake City. Den 5. marts 2015, der hørte en farmer et brag, som lød som en trafikulykke. Han gik ud og kiggede ved vejen, men kunne ikke se, at der var noget galt, og tænkte ikke nærmere over det, og gik ind i sit hus igen. Det var lidt tragisk, fordi kunne det have gjort en forskel, hvis han havde undersøgt lidt nærmere? Det ved man selvfølgelig ikke. Men det er sådan, at dagen efter, den 6. marts 2015, der fik politiet et 911-opkald, som de kalder det, et alarmopkald, om at en bil var kørt af vejen, og nu lå med bunden i vejret i Spanish Fork-floden, eller åen, ligesom en stor, bred å. Det var en lystfisker, der havde fundet bilen, og han kunne se en arm inde i bilen, så der var i hvert fald nogen i bilen. Den lå på taget, og vandstanden var så høj, at man kan sige, at taget det var dækket af vand, men ikke resten af bilen. Så det var jo ret tydeligt. Man kunne ikke se den fra vejen, men da han kom gående langs åen, så var den i hvert fald ikke til at overse. Han alarmerede og afventede ankomst af redningspersonale, og som vi hører her, så var det hektisk, da de ankom. Det er klart, det er en alvorlig melding, og vi hører her en af betjentene, som løber ned imod bilen. Den ligger, som sagt, ude i åen, og man skal hen over et stykke jord og ned af en bred stribe af sten, kampsten, der ligger. Vi hører her, hvordan en af betjentene ankommer og skynder sig at løbe ned. What have you got? Det er klart, når man får sådan en melding, så er der drøn på. Og det er sådan, at de jo ikke vidste, om der var personer i bilen, hvor mange der var, om de var levende. Men betjenten når ned til bilen, lystfiskeren er der er kommet et par paramediciner, der er kommet lidt flere betjente. Ikke alle er nede ved bilen, men de er en 4 stykker nede ved bilen, og de arbejder på at få den skubbet op på siden. Come on, come on, down. Watch out.
1231, traffic citizen contact. We gotta keep going with it. Yeah. De får bilen op på siden, og en af betjentene kigger ind ad forruden og kan se den 25-årige Lynn Grosbeck sidde i førersædet, og hun er på det tidspunkt død. Til hans store skræk får han så øje på, at der sidder en baby i barnestolen bagi. Det er sådan, at fordi babyen var spændt fast i barnestolen, så sad babyen altså med hovedet nedad, men var ikke nede i vandet. Og det var den 18 måneder gamle Lily. Hun var 18 måneder gammel på det tidspunkt. Lynn Grosbecks datter. Da de finder bilen, er spædbarnet Lily der også bevidstløs, og det er jo selvfølgelig en meget alvorlig situation, men de får forholdsvis hurtigt Lily ud af bilen og styrter op til ambulancen med hende. Got it? Here, pass her up, pass her up. Pass her up. Here. Go. Come on, baby. She's definitely hypothermic. She's freezing. Go up in there. Here, go. Let's go. I ambulancen kæmper de for at få liv i den lille pige igen, og det lykkedes heldigvis at få hende til at trække vejret og komme tilbage til livet, kan man sige. Og det er klart, ambulancen den haster jo selvfølgelig imod hospitalet, så hun kan komme under den rette behandling så hurtigt som overhovedet muligt. Og jeg kan godt her indskyde, at Lily, hun kom så uden men, og det var jo, som man kan forstå selvfølgelig, i sidste øjeblik, da hun jo var bevidstløs, da bilen blev fundet. What do you need? Suction. Det, der gør den her historie endnu mere mystisk og uforklarlig, det er, at da redningsmandskabet når ned til bilen og prøver at vende den om, der hører de faktisk en kvinde, der råber om hjælp, der råber please help us osv. De hører den her stemme, og man hører redningsmandskabet svare på stemmen. We are doing what we can. We are helping you. We will get you out, og så videre, hvad de nu siger. Men der er ikke nogen tvivl om, at de hører en stemme, der råber om hjælp, eller beder om hjælp inden fra bilen af. Og der er jo ikke rigtig nogen måder at forklare det på, eftersom, Lynn, hun var død, da de fandt bilen, og 18 måneder gamle Lily var bevidstløs. Så det er jo et mysterium. Tyler, when you arrived on scene, what did you do? We heard something saying, help us inside. And so it was at that point that we, said we have to get in that car now. And we all, the four of us, were able to push the car on its side. And that's when I looked inside and was able to see the infant strapped in the back seat. Som man kan høre her, så var de 4 redningsfolk. De 4 redningsfolk plus løsfiskeren, som stod og arbejdede på at få bilen vendt om, så de kunne komme ind til dem, der var i bilen. De hørte alle sammen den her stemme om hjælp. And Jared, you heard that voice as well? Yes, I did. Like Officer Beddoes has said, more than one of us, of the 4 officers that were there, responded back saying, we're here to help. Som man også kan høre på intervieweren her, så er det jo simpelthen et mysterium. Hvem har bedt om hjælp? Hvor er den stemme kommet fra? Det er uforklarligt, men ikke desto mindre, så er der altså 4 redningsfolk, som har hørt den her stemme, som bad om hjælp.
Og som den ene betjent forklarede, så motiverer det jo endnu mere til, at man skal skynde sig og få de her personer ud af bilen, fordi de kunne jo kun gå ud fra, at det var en af de personer i bilen, der bad om hjælp, og som jo selvfølgelig derfor stadigvæk var i live. Heldigvis var 18 måneder gamle Lille i live, men det er i hvert fald ikke hende, der har bedt om hjælp, og Lynn, hun var jo desværre på det tidspunkt her afgået ved døden, så et mysterium. I'm really intrigued by this voice you heard, and I mean, I guess it's something of a mystery to you at this point. I mean, do you think it's possible it came? Is it possible the mother was still alive when you guys came on scene, or what do you make of it? For 2 nights, I've laid awake trying to figure out exactly, what it could be, and so many things go through your mind. But all I know is that it was there. We all heard it, and that just helped us to push us harder, like I say, and do what we could to rescue anyone inside the car. Så endnu en historie fra USA, hvor redningsfolk, her får de ikke optaget EVP'er, men 4 redningsfolk står og hører en stemme komme fra en bil, hvor i der kun er en afdød mor og et bevidstløst spædbarn. Og det er jo en af de ting, som man simpelthen bare ikke kan forklare, men som betjenten fortalte, det motiverer jo til at gøre en ekstra indsats. Det får adrenalin op at køre. Altså man gør virkelig alt for at hjælpe de personer, som jo man på det tidspunkt jo selvfølgelig tror sidder inde i bilen og er i live. Og det var jo i sidste øjeblik, at de fik Lily ud og fik hende genoplivet. Hun var godt nok ikke død, men hun var bevidstløs, og hun var tæt på ikke at klare den. Hun var under afkølet, på trods af, at hun ikke har været nede i vandet. Hun har siddet der i 18 timer med hovedet nedad fastspændt i barnestolen. Så det var jo i sidste øjeblik, at de fik hende ud. Så en historie, som jo kan betegnes som et mirakel, desværre ikke for moderen Lynns vedkommende. Hun klarede den jo desværre ikke, men det var jo et lille mirakel, at den lille Lily, hun kom ud i tide og blev genoplivet. Så endnu en spændende historie, som jo absolut bliver gjort mere troværdig af, at det er betjente, som oplever den og fortæller om den. Og det er simpelthen bare en historie, som man må tænke lidt over. Du lytter til Spøgelsesjægeren, den paranormale podcast. Da min gruppe Dansk Parapsykologisk Aspekt, DPA, medvirkede i Spøgelsesjægerne, var vi jo i slutningen af første sæson en tur i England og foretage en undersøgelse på den gamle Ancient Ram Inn. Jeg har fået flere opfordringer til at gå lidt i detaljer med den historie, fordi jeg har før udtalt mig om, at det er et af de steder, som jeg har været, der nok er allermest hjemsøgt, og der er mange, som gerne vil høre, den fulde historie om undersøgelsen på Ancient Ram Inn, og det vil jeg gerne fortælle lidt nærmere om i hvert fald. Det var sådan, at produktionsselskabet de spurgte mig på et tidspunkt, hvis jeg kunne vælge et sted, jeg ville have, at vores gruppe skulle komme på undersøgelse. Frit slag på alle hylder. Hvad ville jeg så vælge? Og der havde jeg jo hørt om Ancient Ram Inn selvfølgelig, og fundet det som et utroligt spændende sted. Så det var mit valg. Jeg sagde til dem, jamen det skulle være Ancient Ram Inn i den lille by Watton-under-Edge i England. Og til min store overraskelse, så blev det arrangeret, at vi kunne komme på undersøgelse derovre. En lille sjov ting, som produktionsselskabet jo godt kunne tænke sig at tage fat i, og det gjorde de så sandelig også, det var jo min flyskræk. Jeg havde på det tidspunkt ikke været ude at flyve, siden jeg var et par år gammel, og det var åbenbart ingen oplevelse, som jeg brød mig særlig meget om, eftersom min mor fortalte mig, efter jeg var blevet voksen, at jeg sad og skreg hele vejen simpelthen i grådet. Jeg ville bare ikke være oppe i det fly der åbenbart, og det har måske sat sig, fordi jeg havde jo den her flyskræk. Produktionsselskabet, de tilbød mig så, at jeg kunne få noget hypnoseterapi, hvis de kunne få lov til at filme det til gengæld, og
Det sagde jeg ja til, man kan jo lige godt prøve. Og om det hjalp eller ej, det kan jeg jo selvfølgelig ikke udtale mig om, fordi jeg prøver jo ikke at flyve uden hypnoseterapien, så jeg ved ikke, hvor meget det hjalp, men jeg gennemgik det i hvert fald. Men det korte og lange er jo, at vi kom hen til Ancient Ram Inn i Wotton on the Edge. Det er sådan, at den daværende ejer, John Humphreys, som nu desværre er død, han i 60'erne sad og læste sin avis i London i England. Og der så han en fortælling om en gammel kro, som skulle rives ned og gøres plads til nybyggeri. Han kunne godt tænke sig at se den her kro, fordi han var interesseret i sådan nogle gamle bygninger, så han tog turen til Wotton on the Edge, og det var sådan, at da han nåede frem til Ancient Ram Inn, ja, der holdt der faktisk allerede noget af udstyret klar til at rive ned. Det var et spørgsmål om dage, før de ville påbegynde nedrivningen af stedet, og han synes jo, det var en enorm skam, og det endte faktisk med, at John Humphreys, han købte kroen, og dermed reddede den, kan man sige. Da John Humphreys og hans familie flyttede ind på kroen, der var det under protester fra hans kone og døtre. Det var ikke et sted, de brød sig særlig meget om. Og deres fornemmelser holdt muligvis stik, fordi allerede den første nat, da de overnattede, ja, der blev John Humphreys faktisk trukket ud af sengen og hen over gulvet i det værelse, de lå og sov i. Og det var jo selvfølgelig et chok for dem alle sammen. Det endte ret hurtigt med, at Johns kone kom med et ultimatum, at hvis han ville bo i den kro der, så var det alene, fordi hende og døtrene, de ville simpelthen flytte. De ville ikke bo der. Og så havde han jo muligheden for at tage med dem, eller også så må de gå hver til sit. Og der var John Humphreys en stedig mand, fordi han sagde, jamen jeg bliver her på kroen, og det endte så med, at konen og døtrene, de flyttede, så han boede der alene. Han fandt forholdsvis hurtigt ud af, at det spøgte ret meget på stedet. Kroen, den er bygget i starten af 1100-tallet, så det er jo en særdeles gammel kro. Og en lille sjov detalje er, at der faktisk sidder et originalt vindue i kroen. Det sidder indendørs mellem 2 rum, men det er det originale vindue, og det er så vidt vides det allerældste vindue i hele Storbritannien. Så det er jo sådan en lille sjov ting. Kroen var ellers i ret dårlig tilstand. Det var sådan, at der var en slags ladebygning til den, og der var taget simpelthen faldet sammen. Og der var ikke andre muligheder end at skifte. Der skulle simpelthen laves et andet nyt tag. Og John Humphreys ville jo gerne beholde kroen så original som muligt, så at få lavet et helt nyt tag af nye materialer, det så han ikke som en mulighed. Så han begyndte at lede og kigge rundt omkring, om han et eller andet sted kunne købe et rigtigt gammelt, originalt tag fra en bygning. Og på den måde, der fandt han faktisk et tag, som var omkring 500 år gammel, som han kunne få lov at købe. Og det var selvfølgelig ikke lige så gammelt som selve kroen, men det var i hvert fald i hans øjne meget bedre, end at få lavet et helt nyt tag. Så han tog ud med nogle kammerater, nogle håndværkere, og fik hævet det her tag ned og kørte til Ancient Ram Inn og gjorde klar til at lægge det på laden. Så fandt de ud af, at taget faktisk var for bredt til bygningen. Og nu ville han have det tag op, fordi han havde købt det, og det var det ældste tag, han overhovedet kunne finde, osv. Så det skulle bare lægges på den bygning. Så det betød, at man tog hele den ene langside af bygningen. Den rykkede man simpelthen 0,5 meter, så bygningen blev 0,5 meter bredere. Og derved, der kom taget faktisk til at passe. Og det lykkedes ham at få lagt det nye tag på bygningen. Eller det nye gamle tag, skulle jeg nok sige. Den her staldbygning, den har også nogle ret interessante gæster indimellem, fordi det er nemlig sådan, at der flere gange er observeret 2 skikkelser, som er blevet hængt fra spærrene i bygningen. Og
det mener man kan passe, at der simpelthen er blevet hængt et par forbrydere der. Det er jo selvfølgelig en påstand. Den er svær at bevise, men altså i hvert fald så er de her 2 hængte skikkelser set en del gange. Under arbejdet med at rykke den her mur på laden, der opdagede man, at der faktisk i jorden var barneskeletter begravet. Og arkæologer kom ud. De fik lov til at lave et hul inde i krogstuen på 1 gange 1 meter og grave op. Og i det hul fandt man flere barneknogler plus en rigtig gammel kniv eller dolk. Og det endte med, at man konkluderede, at der må have været en offerplads, hvor der altså var blevet ofret en hel del børn, og det er jo så helt tilbage selvfølgelig i forhistorisk tid nærmest. Mange år før der var tænkt på at bygge en kro på stedet selvfølgelig. Så man vidste i hvert fald, at der under gulvet var adskillige barneskeletter, og at det altså var bygget oven på en offerplads. En anden spændende ting i Ancient Ram Inns historie, det er, at den har huset nogle af de sidste highwaymen i England. Og når jeg siger highwaymen, så er det de her maskerede forbrydere, som redder rundt og laver røverier mod de riges hestevogne osv., diligencer osv. I kender sikkert alle sammen historierne om Dick Turpin, og lige præcis den type banditter der siger man, at de 2 sidste highwaymen i England faktisk blev anholdt, da de gemte sig på loftet i Ancient Ram Inn. Man ved, der har været de her highwaymen på Ancient Ram Inn, og om de sidste 2 i England virkelig er blevet anholdt på kroen, det er jo selvfølgelig et spørgsmål, men det er i hvert fald en ting, som legenden siger, og der skulle være beviser for, at der har været highwaymen på kroen. Som jeg fortalte før, så var det jo sådan, at John Humphreys han forholdsvis hurtigt blev hævet ud af sin seng om natten og hen over gulvet. Det skete allerede den første nat, de overnattede på kroen, eller han overnattede på kroen. Og han fandt ud af, at det måtte være en såkaldt succubus, en kvindelig sexdæmon, intet mindre. Man har jo noget, der hedder en succubus, og noget, der hedder en incubus. Den ene er mandlig, den anden er kvindelig. Og historien siger, at de er ude på at parre sig med mennesker, for at på den måde at kunne føde dæmonunger. Det er simpelthen det, som overleveringen den siger. Og i hvert fald ifølge John Humphreys eget udsagn, så blev han chikaneret jævnligt af den her succubus-dæmon. Og derfor havde han altid en bibel liggende ved siden af sin sofa, som han sov på, fordi så kunne han hurtigt få fat i bibelen og begynde at læse op af den, og det sagde han var det eneste, der kunne få den her succubus til at trække sig tilbage igen, når den ellers ville angribe ham. Så på den måde, så lykkedes det ham at holde den fra livet efter hans eget udsagn. Det er sådan, at han sov og faktisk levede i en lille forstue til selve kroen, til selve krolokalet. Og grunden til, at han gjorde det især, var, at han havde ikke lov til at lave varme i nogen andre dele af bygningerne end den her lille forstue. Der fik han allernådigst lov til at opsætte et elektrisk varmeovn. Og resten af kroen måtte ikke der måtte ikke lægges varme ind, og det var jo simpelthen fordi den var fredet. Der måtte ikke ændres noget, der måtte ikke laves noget, som kunne øge brandfaren osv. Så ingen varme undtagen i den her lille stue, og det betød så, at han jo var nødt til at opholde sig der det meste af tiden, og selvfølgelig især i vinterhalvåret, hvor det jo var rimelig køligt. Så en ret skrap regel, især når man tænker på, at han fortalte os, at alle de her rige godsejere med deres store godser, som kun var halvt så gamle som Ancient Ram Inn, de fik tilskud, de fik penge af staten til at drive deres godser, men af en eller anden grund, som han aldrig lykkedes, tror jeg, at finde en forklaring på. I hvert fald ikke på det tidspunkt, vi var der, havde han stadigvæk ikke fundet en forklaring på det, men af en eller anden grund,
så kunne han ikke få så meget som 5 flade øre til at hjælpe med at bevare Ancient Ram Inn. Og det er jo egentlig en ting, der kan undre, når man tænker på, at det er en så gammel bygning, en så gammel kro, som det var. Og man også tænker på, som jeg fortalte før, at Storbritanniens ældste vindue sidder i bygningen osv. Man skulle jo mene, det var noget, der var bevaringsværdigt, og det er jo også lidt pudsigt, at de kan lave regler om, at han ikke må indsætte varme på nogen måder, nogen steder i bygningen. Men han kan stadig ikke få noget tilskud til at drive den, eller renovere, passe på og vedligeholde den. Derfor så havde han simpelthen en pengedåse, og hver eneste gang, der kom besøgende, så blev de bedt om at give en skilling til vedligeholdelsen af Ancient Ram Inn. Det er jo sådan, at Dansk Parapsykologisk Aspekt selvfølgelig langt fra er den eneste paranormale gruppe, der har været på stedet. Ancient Ram Inn har i rigtig mange år haft ry for at være et af verdens mest hjemsøgte steder, og blandt andet grupper som Ghost Adventures har været på undersøgelse der, og de svenske spøgejagt har været på undersøgelse også, og masser af andre grupper og enkeltpersoner har været og undersøge stedet. Og der beder John Humphrey så altså om, at man giver et tilskud til vedligeholdelse af kronen. Et yderst rimeligt krav, synes jeg. Da vi var over og besøgte stedet, der var John Humphrey jo blevet en gammel mand. Hvis jeg husker rigtigt, så var han lige i starten af 80'erne, så han var en ældre mand og kunne ikke lige så meget, som han har kunnet. Han var også begyndt at blive en lille bit smule dement. I hvert fald så havde han en rimelig dårlig hukommelse, og han kunne rigtig mange spændende historier, og dem slugte vi jo selvfølgelig. Men det sjove var jo så, at han så begyndte at fortælle historierne både 2 og 3 gange, fordi han simpelthen ikke kunne huske, at han havde fortalt dem en gang. Det var svært at forklare ham, at han havde fortalt os det ene eller det andet før, så til sidst så opgav vi og sad bare og lyttede på de samme historier flere gange. Men det gjorde som heller ikke noget, for de var meget spændende i hvert fald, og han kunne virkelig fortælle meget om kroen og dens historie. På et tidspunkt, efter vi har brugt et par timer på at sidde i forstuen med John Humphreys og tale og få fortalt gode historier om kroen, om dens historie og om hans historie med kroen, hvordan han fik reddet den osv., så var det ved at være på tide, at vi skulle i gang med selve undersøgelsen. Og det var sådan, at fra den her lille forstue, hvor John Humphreys han opholdt sig, der skulle man igennem en anden lille bit stue, og så gik man ind ad en dør og ind til selve krostuen. Og det siger sig selv, at da vi skulle til at gå i gang med undersøgelsen, der havde vi jo selvfølgelig sat friske batterier i alt udstyret. Videokameraerne var ladt helt op med strøm på til minimum 1,5 time. Og lydmanden, han havde jo den her taske på maven, hvor han kunne styre lyden. Den havde fået nye batterier, og alle de her små transponder, vi har hængende i bæltet til vores mikrofoner, de havde også fået nye 9V batterier, så alt var frisk og klart. Jeg startede mit videokamera, åbnede døren ind til krostuen, og vi gik ind. Og det første, der skete, det var faktisk, at vi fra første salen kunne høre 2 stemmer, som talte sammen. Vi kunne ikke høre ordene, men vi kunne høre en samtale mellem 2 forskellige stemmer, plus vi hørte fodtrin. Men lige på det tidspunkt, da vi var kommet ind ad døren og hørte det, så døde mit videokamera. Og ikke nok med det, fordi lydmanden sagde også, at lyden, den var simpelthen død. Han kunne ikke høre noget som helst. Så vi måtte stoppe i krostuen, og alle batterier måtte skiftes ud. Mit videokamera kunne jeg jo ikke lige lade op her og nu, så det måtte vi sætte til opladning, og så måtte vi jo vente med det. Så det siger sig selv, at da alle batterier var skiftet, så vi kunne fortsætte, så gik vi ovenpå, men der var ikke noget at se eller mærke. Men i hvert fald en tankevækkende start på undersøgelsen, hvor man lige træder ind ad døren, og så går der ikke et minut, så er alle batterier drænet, og vi har hørt både stemmer og fodtrin. Så det var en rigtig spændende velkomst. Ellers forløb aftenen med forskellige målinger, forskellige lydoptagelser, forskellige filmoptagelser,
Og nogle af de markante ting, der skete, det var blandt andet på første salen i det rum, som hed Bishops Room. Der startede vi med at gå op, og John Humphreys, han ville godt gå med derop og fortælle os lidt om rummet. Og inden vi kunne få lov at gå ind i rummet, så skulle man banke på med en stok, der stod ved siden af døren, og bede højt om tilladelse til at komme ind i rummet, inden man gik ind. Det sagde han, at det var vigtigt, at man huskede det, fordi der var en eller anden form for ond kraft inde i det rum der. De kalder det Englands mest hjemsøgte værelse. Det er Bishops Room på Ancient Ram Inn. Og ifølge John Humphreys, så er der i nyere tid, der er der forekommet adskillige besættelser. Han nævnte et tal omkring 12-15 stykker, som har krævet eksorcismer efterfølgende. Han havde en katolsk præst ude for at velsigne Ancient Ram Inn, og efter han havde gået ind i Bishops Room, så kom han faktisk kravlende ud på knæ fra rummet og forlod kroen omgående og sagde, at det var det ondeste sted, han nogensinde havde været, og han ville aldrig nogensinde vende tilbage til Ancient Ram Inn. Så John Humphreys nåede ikke at få velsignet hele bygningen, i hvert fald ikke af den katolske præst. Så det var et rum, som jo vagte en vis ærefrygt, må man sige. I rummet stod der blandt andet 2 senge, som var dækket af røde sengetæpper, og det ene, det var fyldt med huller. Der var store huller i sengetæppet. Og det forklarede John Humphreys, at det skyldtes en af de personer, som blev besat i rummet, som angiveligt skulle have taget en kniv og simpelthen var gået amok og havde stået og dolket sengen. Og det kunne man så altså stadigvæk se i de her sengetæpper, som var blevet liggende på sengene. En anden spændende historie var, at de under noget reparationsarbejde i pejsen i Bishops Room fandt en løs sten et lille stykke op i skorstenen. Og da de tog stenen ud, så kunne de se, at der stod en æske inde i det lille hulrum. Den tog de så ud, og den var fyldt. Der lå nogle forskellige mærkelige artefakter, men det mest mærkelige, der lå, det var en hestesko, som ikke i størrelsen passede til nogen hest, men nærmest passede til en gedeklov. Og I kender sikkert legenden om, at Satan han har gedeben, og den her hestesko, der blev fundet, den er der mange, der mener er et tydeligt tegn på, at der er blevet dyrket satanisme i det rum. Om det er rigtigt eller ej, det kan man kun gisne om. Men i hvert fald så er det jo lidt underligt at finde en så gammel hestesko, som ikke er større, end det vil passe på en gedeklov. Vi begyndte at lave noget EVP-optagelse i Bishops Room, og vi havde jo Hannibal med, som var medium, og han prøvede at få noget kontakt til, hvad der nu var der. Og på et tidspunkt, der begyndte Mikkel, som var med os, at få kontakt til en pige, der hed Mary. Han mærkede hende meget tydeligt, og det tog han faktisk temmelig tungt. Han blev meget påvirket af hende, Mary, og på et tidspunkt sad han på knæ på gulvet op ad sengen, og sagde, at der blev isende koldt rundt om ham. Og jeg skyndte mig over med et termometer, og jeg nåede faktisk at måle et temperaturfald på omkring 7 grader på 3 minutter lige bag hans ryg. Så et eller andet kulde var der i hvert fald. Men det var ikke kun Mikkel, som blev påvirket af hele den her situation omkring Mary, som skulle være til stede. Fordi at John Humphreys, der sad i en stol over hjørnet, han blev også meget påvirket af det. Og han fortalte os, at vi var langt fra de første, der har haft kontakt til den her kvindelige ånd. Vi var også langt fra de første, som fandt ud af, at hun hed Mary. Og det gik simpelthen John Humphreys så meget på det hele. Jeg ved ikke helt, hvorfor at han begyndte at græde så meget over det. Men det skete i hvert fald. Det gik han meget voldsomt på, og han fortalte os, at han ville trække sig tilbage og gå ned og sove nede på sofaen i sin forstue, så vi kunne bare slå os løs i resten af krogen, men han trak sig tilbage på det tidspunkt der, og det gjorde han så. Så det var sådan lidt pudsigt, at
at det påvirker ham på den måde, den kunne vi ikke lige gennemskue på det tidspunkt der. Ikke desto mindre så fortsatte vi så i Bishops Room med at prøve at få kontakt til Mary eller til eventuelle andre. Og jeg havde sagt til de andre medlemmer, at hvis jeg på et tidspunkt siger, at nu går vi ud, så betyder det, at vi går ud, og der er ingen diskussion om det. Det er et rum, som man skal respektere. Man kan tro på det eller lade være, men med alle de oplevelser, der har været med det rum, og med de påstande om, at det har været skyld i så mange besættelser i moderne tid, som har krævet eksorcisme, så er det et rum, man bliver nødt til at tage alvorligt og have lidt respekt for i hvert fald. Og på et tidspunkt fortæller Hannibal, at nu kan han mærke en energi, der nærmer sig, som absolut ikke er behagelig, siger han. Det er en meget mørk energi, den er meget stærk og kraftig, og den nærmer sig langsomt, og han ved simpelthen ikke, hvad den vil, siger han. Og det gjorde så, at jeg med tanke også på alt det, der var sket omkring Mary, hvordan det havde påvirket Mikkel, så vil jeg ikke tage ansvaret, at vi alle tre blev inde i det rum, når den her mørke energi, den nærmede sig. Så jeg sagde til dem, at nu trak vi os altså ud fra Bishops Room. Og vi gik ud af Bishops Room, vi gik hen ad en lille entré, og så stillede vi os i et rum for enden af entréen, og stod i en lille rundkreds og snakkede lidt sammen, og prøvede lige at få nogle af alle de her indtryk på plads, som vi havde fået inden for rummet af. Og på et tidspunkt, jeg står med min venstre side hen imod den her lille entré, som fører ned til Bishops Room. Og på et tidspunkt, der føler jeg en kugle, der kommer fra min venstre side, og bevæger sig bag om min ryg, og ind på min højre side. Jeg står ved siden af Mikkel, så den går ligesom ind imellem Mikkel og jeg. Og jeg siger til Hannibal, er Mary lige kommet ud til os? Så siger han ja. Så siger jeg, hvor står hun henne nu? Og han siger, hun står mellem mig og Mikkel. Og jeg spørger ham, hvad vej har hun gået rundt til den plads? Og der fortæller han den vej, som jeg mærkede kulden. Så det synes jeg også var en ret interessant oplevelse, at jeg mærker den her meget, meget tydelige kuldesøjle komme fra min venstre side, bevæge sig bag min ryg og ind på min højre side. Og Hannibal bagefter siger, at det er Mary, der var kommet, og det var lige præcis den vej, hun var gået, og det sted, hun havde stillet sig. Så endnu en gang en meget tankevækkende oplevelse. Efter vi havde sundet os lidt i den her stue på første sal, så blev vi enige om at gå ind i et rum på den anden side af trappen. Der ligger et rum, som hedder Witches Room. Og det bliver det kaldt, fordi man fra gårdspladsen flere gange har set en gammel kone kigge ud af vinduet. En gammel kone, som mange har beskrevet som værende en heks, fordi hun simpelthen ligner en klassisk heks. Og derfor hed det så Witches Room. Der er også mange, der har oplevet spøgerier af en kat i Witches Room. Og vi blev enige om at gå ind og se, om vi kunne få noget kontakt til den her heks eller til katten. Vi brugte en del tid derinde. Vi optog en del EVP derinde, og det lykkedes os faktisk ikke rigtigt at få noget inde i Witches Room. Det virkede som et utroligt fredeligt sted, og til sidst så måtte vi give op og simpelthen komme videre. Så vi gik ned under igen i krogstuen og stod lige og talte lidt med filmholdet også, og blev enige om, at de kunne godt lige tænke sig at gå ud i gården og få lidt frisk luft, så vi lige skulle holde en pause, og det måtte vi jo sige ja til, men vi havde ikke umiddelbart lyst til at holde pause, Mikkel, Hannibal og jeg. Så vi blev inde i krogstuen og satte os rundt om et af de små borde. Jeg sad med et videokamera, og Mikkel han sad med en K2-måler, en EMF-måler, som jo måler det elektromagnetiske felt. Og Hannibal han sad så og prøvede at stille ind på, hvad der nu var, om han kunne få et eller andet til at manifestere sig. Og på et tidspunkt så siger Hannibal, at nu står der en imellem ham og Mikkel. Og der holder jeg EMF-måleren op imellem de to, og i det jeg gør det, jamen så giver den også udslag helt op i det røde.
og vi prøver at få noget kontakt til, hvad det nu er, der står der. Men det lykkedes os ikke at få optaget nogen stemmer, eller få optaget noget på billede eller video. Vi får udslaget på EMF-måleren ret voldsomt, og på et tidspunkt siger Hannibal, at nu forsvinder den her tilstedeværelse igen. Og ganske rigtigt, så de her udslag på EMF-måleren, de stoppede. Så det var endnu en sjov lille oplevelse, der viste, at der var overensstemmelse imellem det Hannibal, han ligesom kunne føle, og det, som vores udstyr, det kunne måle. Det var ret interessant. På et tidspunkt, da filmholdet var kommet ind igen, der stod vi i krogstuen og prøvede igen at få kontakt til, hvad der nu måtte være der. Og inde i krogstuen er der en stor pejs. Jeg stod et par meter foran den her pejs, og Hannibal og Mikkel stod ved hver side af mig, så vi stod og dannede en lille halvcirkel nærmest. Og vi prøvede at få kontakt til, hvad der nu måtte være. På et tidspunkt hører vi først en lille dump lyd, fuldt umiddelbart efter af en lyd af en sten, der faldt ned på gulvet. Og jeg kunne ikke bare høre lyden, men jeg mærkede den også, fordi jeg sagde stille og roligt, at der blev der smidt en sten på mig. Det var tilfældigvis på et tidspunkt, hvor der ikke var nogen, der sagde noget, det vil sige, der var fuldstændig stille. Og den første lyd, der var, det var lyden af, da stenen den ramte mig på hoften, og så faldt ned på gulvet. Vi kiggede lidt rundt på at prøve at finde ud af, hvor den var kommet fra, og hvor den kunne være kommet fra. Og det var sådan, at loftet, det var pænt og helt. Der var ikke noget pus, der var faldet ned eller noget som helst. Helt henne ved væggen over pejsen, mellem loftet og væggen, var der en lille rende på et par centimeters bredde, hvor den i teorien kunne være kommet fra. Men nu stod jeg jo, som jeg fortalte, et par meter fra pejsen, og det vil sige, at hvis den skulle kunne ramme mig, så skulle den være faldet ned og ramt et gevær, der hang over pejsen, i det var det eneste, den ville kunne ramme, som så ville slynge den ud i rummet måske og ramme mig. Men for det første, hvis en sten bare falder ned der og rammer det her gevær, så skulle det være mærkeligt, at den blev slynget et par meter ind i rummet lige frem. Og vi havde jo selvfølgelig også hørt den ramme det her gevær, fordi hele oversiden af geværet, det var metal. Så derfor måtte vi til sidst konkludere, at vi kunne simpelthen ikke finde ud af, hvor den her sten den var kommet fra. Der var ikke nogen naturlige måder, den kunne have ramt mig på. Især ikke, fordi der ikke var en eneste lyd inden, og der var ikke nogen steder, den kunne være kommet fra. Så det var første gang, jeg fik smidt noget på mig, og faktisk en oplevelse, som jeg synes var mere interessant og spændende, end den var uhyggelig, men den var i hvert fald også totalt uforklarlig. Det sjove ved den oplevelse er så imidlertid, at der er andre grupper, der har oplevet stort set det samme, nemlig sten, der bliver smidt på Ram-In. Vi er ikke de eneste, og det synes jeg faktisk er en sjov ting, at det er nogle af de samme fænomener, der går igen. Som jeg sagde, så havde John Humphreys fortalt os, at vi ikke var de eneste, der havde fået kontakt til Mary, og vi var heller ikke de eneste, der havde fundet ud af, at hun hed Mary. Og det har jeg også efterfølgende fundet ud af, det jeg har talt med en gruppe, som havde kontakt til Mary også, og der var det faktisk også sådan, at de mente, at hun var blevet, forelsket i en af deres medlemmer, som hun knyttede sig utrolig meget til, og som blev meget påvirket af det, ligesom det skete med Mikkel, da vi var der. Og endnu en gang, så er det jo en ting, som gør, at man tænker, det var dog utroligt egentlig, at det er nøjagtigt de samme fænomener, som man oplever på stedet. Sidst på natten, der gik vi ud i den her ladetilbygning og prøvede at lave noget optagelser derude. Det var meget besværligt, fordi ladens gulv var fyldt op af alverdens skrammel, der lå i en kæmpe stor bunke. Det var sådan, at mens John Humphreys han boede på Ram-In, ja, jeg kan godt sige det på den måde, at
der var ikke særlig pænt og ryddeligt, og det er ikke for at genere John Humphreys, han var en flink gammel mand, men orden, det var der ikke på stedet, og det var der heller ikke i den her tilbygning. Så det var meget svært at bevæge sig derude, uden man ramte et eller andet, der skramlede. Det var meget svært, men vi gik derud, og vi stillede os op, og vi prøvede at lave noget EVP, og prøvede at se, om vi kunne få kontakt til de her skikkelser, som man flere gange har set hængende derude. Men igen må man sige, at den her ladetilbygning var et af de steder, hvor der absolut ikke var noget. Der var hverken udslag eller EVP eller noget som helst, så det virkede meget, meget fredeligt derude faktisk. Efterhånden så var vores undersøgelse på Ram Inn ved at være færdig, og vi var nået ud på de små timer, og vi skulle afsted til lufthavnen for at flyve hjem til Danmark igen. Og vi forlod stedet med et indtryk af en bygning, som i den grad var hjemsøgt. Udover de her ting, jeg har fortalt her, så var der jo flere små ting. Der var flere små udslag på udstyret. Der var flere små lyde. Der var en hel del ting, som man ikke lige umiddelbart kunne forklare. Vi hørte stemmer flere gange. Vi hørte fodtrin flere gange, selvom vi vidste, at der ikke var nogen ovenpå. Så det vil sige, der var faktisk rigtig mange fænomener, og man kan sige, at hele følelsen i Ancient Ram Inn, det emmede bare af at være et sted, hvor man absolut ikke var alene. Det var virkelig et sted, som satte sin spor, det må man sige. John Humphreys fortalte os også, da vi var der, at det jo var et sted, som hans kone og 2 døtre var nærmest flygtet fra. Og der var ikke nogen, der ville have noget med det at gøre, så han var meget bekymret for, hvordan det skulle gå, når han ikke var her mere, hvad der ville ske med stedet. Og der er rigtig mange inden for de paranormale kredse, som har delt den bekymring med ham, fordi det ville jo være forfærdeligt, hvis sådan et sted blev fjernet, fordi ingen ville have noget med det at gøre. Så bekymringerne var der. Hvad ville der ske med Ancient Ram Inn, når han ikke var her mere? Men heldigvis så er det sådan, at på trods af deres tidligere udmeldelser, så har en af hans døtre faktisk overtaget Ram Inn. Og ikke nok med, at hun har overtaget det, hun har også fået sat lidt skik på stedet. Og det ser lidt mindre kaotisk ud nu, men det er jo et sted, som selvfølgelig stadigvæk er hjemsøgt i svær grad. Og hun er også flink til at lade paranormale grupper komme ind og undersøge stedet. Jeg skal ikke kunne sige, om hun tager penge for det, men det kan man jo sagtens forestille sig, sådan som den økonomiske situation er, at det er ud af egen lomme, man skal betale for vedligeholdelse, så man ikke kan få nogen tilskud til det. Så er man jo nødt til at tjene penge på en eller anden måde. Så jeg kunne forestille mig, at det ikke er gratis at komme på undersøgelse derovre, men i hvert fald, så er der en, der tager hånd om stedet nu, og det gør, at jeg håber, at John Humphreys han kan hvile roligt, og vi andre, som stadigvæk er her, vi ånder også lettet op, fordi det sted, det bliver der. Det forsvinder ikke umiddelbart, og det er jo en god ting i hvert fald. Så det var sådan lige en kort fortælling om undersøgelsen på Ancient Ram Inn. Et sted, som af mange kaldes et af de mest hjemsøgte steder i verden, og et sted, som jeg absolut også vil sige, er hjemsøgt i meget svær grad, og jeg vil nok sige, at det er nok et af de steder, jeg har været i de her over 25 år, jeg har lavet det her, hvor jeg har følt det mest. Man kunne simpelthen mærke energierne voldsomt, når man var der. Så et meget, meget spændende sted, og jeg kan kun sige til jer alle sammen, at hvis I får chancen for at komme på Ancient Ram Inn, så er det bare med at tage imod og komme afsted. Det er et spændende sted. EVP. Stemmer fra de døde. Ja, så er vi nemlig nået til, at vi skal høre nogle EVP'er. Og jeg har fundet nogle fra en undersøgelse på Brunshåb Papfabrik, som er sådan en museumsfabrik, der ligger i Jylland.
der har vi fået nogle rimelig gode EVP'er, og til sidst har jeg 2 andre, men lad os starte med dem fra Bruuns Håb. Den første er en EVP, som kan være lidt ubehagelig de første gange, man prøver det. Det er nemlig det her med, når ens navn bliver sagt. Det er en lidt pudsig følelse at stå et sted og så høre sit navn blive sagt af en ånd, eller hvad det nu måtte være, af en person, som i hvert fald ikke er levende og er til stede. Det er jo ikke altid, man hører det, før man hører materialet igennem, men indimellem så hører vi det jo med øret, eller vi hører det via SB7'eren. Men i hvert fald så tror jeg ikke, man er i tvivl om, hvilket navn der bliver sagt her. Den må jeg jo nok tage på min egen kappe. Det var jo tydeligvis mit navn, som blev nævnt. Og det er jo altid en interessant optagelse at få, fordi det viser jo noget intelligens, når den kan nævne en af navnene på en af de personer, som er til stede. Den næste EVP, også fra Bruuns Håb Parfabrik, det er en EVP, som vi også har fået andre steder. Og det er jo det her med, man siger jo, at ånder er ligesom mennesker, de har bare ikke nogen krop. Nogle er glade, nogle er sure, nogle er nysgerrige, og nogle gider ikke at have os rendende rundt. Så her der får vi en ganske klar besked. Der er vist ikke noget at tage fejl af. Og Lille, du hed, eller Ellen? Og Lille, du hed, eller Ellen? Og Lille, du hed, eller Ellen? Ja, det er Jette, man kan høre først, og i det hun taler, så kommer der en kvindestemme, som simpelthen beordrer os til at komme ud. Og det er jo som sagt noget, som vi har været ude for før. Det er ikke altid, de gider have os rendende. Den næste EVP, også fra Bruuns Håb, er en EVP, hvor vi prøver at spørge ind til en bestemt person, som havde tilknytning til stedet. Og Jette, som på det tidspunkt var med i gruppen, hun spørger, om den person, som er der, eller den tilstedeværelse, som er der, er fra Viborg. Og det får vi et ganske klart svar på. Er du fra Viborg? Er du fra Viborg? Er du fra Viborg? Den næste EVP for Bruuns Håb er også en EVP, som har med et navn at gøre, men det lyder som en tilstedeværelse, der præsenterer sig med sit eget navn. Det jeg hører er i hvert fald en kvinde, der siger, mit navn det er Ruth. Hun siger det på en pudsig måde, men det er det, jeg synes, der giver mest mening i hvert fald. Men nu kan I prøve at høre den, og så kan I jo prøve at se, hvad I får det til. Ja, jeg hører i hvert fald den her som mit navn, det er Ruth. Vi havde den før, hvor der blev sagt ud, og her får vi stort set samme besked på en lidt anden måde. Prøv at høre en gang. Endnu en gang, lige ud af posen, gå hjem. Det gider ikke at have os rendende der. Så har jeg jo en EVP, der er optaget et helt andet sted, og det sjove ved den er faktisk, at man i baggrunden, Jette så og taler med en af vores andre medlemmer, og i baggrunden kan man høre et kvindeskrig, og man kan tydeligt høre, at der er ikke nogen, der reagerer på det. Vi hører det simpelthen ikke i øjeblikket, men det var med på optagelsen, så det er en lidt spændende EVP, men prøv at lytte en gang. Det samme stemme. Det samme. Det samme stemme. Det samme. Det samme stemme. Det samme. Og så slutter vi den her episode af med en trist EVP. Nogle gange bliver man lidt ramt af de her EVP'er, og det skal ikke være nogen hemmelighed, at den her, den synes jeg ramte lidt hårdt. Den er optaget på en kirkegård, og jeg prøver lige at spille den, inden jeg skal fortælle jer, hvad jeg mener, der bliver sagt.
Jeg mener helt klart, der bliver sagt, jeg vil gerne hjem. Og vi kan lige prøve at tage den på gang med, så I selv kan prøve at høre efter. Ja, en trist EVP, som rammer, det må jeg erkende. Men det var i hvert fald, hvad jeg havde til jer i denne her omgang, og jeg håber, I har nyt dette afsnit af Spøgelseshjerne, den paranormale podcast. Og jeg håber også, at I er klar igen, når vi lægger et nyt afsnit op om en 14-dages tid. Ha' det rigtig godt, og på genhør.